Ganske rigtigt. Næste morgen, da dronningen hun vågner, ja, så er der vokset to blomster frem under sengen. En, som er så smuk og strålende, at hun aldrig har set dens mage. Og en anden blom, som er styg og hæslig, med visne blade. Dronningen hun plukker den smukke blomster. Mm.